skal vi bare holde den i 30 minutter. Så kan du bare skrive til, eller synes du, jeg har en modsatte vej. Det er den samme bus, jeg skal med på vej hjem. Du har husket din begge oplader, ikke? Den der ikke virkede, og den der virkede. Jeg ved ikke, hvad jeg skal have. Prøv at se, jeg kan spole ind til 0,5 og så videre. Sådan der. Vesterstrand. Det er siden. Jeg bliver nødt til at filme også deroppe. Ja. Vesterstrand, så kan jeg også se, hvilken station vi kommer til. Når de så siger stopsted, så filmer jeg lige deroppe igen. Okay. Så hvis Næstved-toget er forsinket, så er København-toget det hurtigste. Hvad er det? Kan du mærke det? Der er vel. Ja, det er der sgu. Det er godt. Så mangler du bare at køre 2012. Ja. Jeg kan 34. Ja, den her. 22. 21, 20. 31, 32, 33, 34 var der. Nej, 31, 32, 33 var der. Ja. Tror jeg. Jeg kommer til cyklerne. Det kunne også være nemmere. Fordi jeg satte sådan lidt der skilt der herover. Fordi så kunne man op til begge steder. Der er cyklisterne. Efter 59 kampe. Ja. Det er fordi de snart skal spille igen. Ja. De skal spille mod Norge. Hænger det der sammen, Lukas? En lille dreng på en stor cykel. Det ser mærkeligt ud. Hvad er det med mennesker, der æder med mange, der skal med bus? Hvad? En traktor, men uden noget at tænke på. Hun er meget sikker. Altså, jeg kan råde folk ikke at stille deres cykler der. Jo, hvis de har låst til den, så jo. Hvis man tænker, så ja. Hjælp. Flip. Hvis man skriver mit navn, ikke? Så flip. Au, den er udskudt. Du har ikke åbnet mange i dag, mand. Hvad? Du har åbnet
åbner du ikke snappen? Gør du det altid der om aftenen? Ja. Jeg er ikke min kæreste. Det er derfor jeg siger, at du kan snappe det bedre til at zoome ind. Okay. Okay. De skulle trække ind til siden. Og jeg fik det på optagelse. Der er ikke plads til bussen af, hvis de kører begge til sådan noget her. Jeg ved godt, Moren. jeg ved godt, det koster penge, men de kunne godt lave en cykelsti her. Jamen, jeg ved godt, hvor mange minutter det tager at optage her Det på. er uden bum, det der. Nej, det er med bum. Hvad? Jeg ved godt, hvor mange minutter det tager at optage her. Cirka 30 minutter. 36 minutter. Ja, det passer meget godt. Det er bedre at køre over. Godt og meget. Ja, de brager bare over. Den her, den er 1 år gammel faktisk. Skælby. Det er faktisk meget godt sådan her. Du skal prøve en dag, yes. Ja. Den her bus, den er 1 år gammel. Fordi den kom sidste år. Der kan jeg det. Gonzales, men... Mandags. Nå, det med. Det er fordi hun kan lide dig, eller hvad? Det ved jeg ikke. Ja, så er det. Den vil ikke samarbejde i dag. Nej. Hvis hun skriver ja. Hvorfor vil hun ikke sige det? Ikke spørg mig. Er Lærkes også med, eller hvad? Er Lærkes også med? Gør 43. Det er også der. Så nu gør vi 600. Tænker du ikke, Lukas, jeg sætter de 200 kroner Jeg ind? kan se herfra, kan jeg sætte her. Ja. Jeg tror ikke, det er bedst, de der 200 kroner, jeg sætter det ind på rejsekortet. Og så gemmer 50'eren. Ja. Hvad? Du går klar over, i går der havde jeg 500 kroner, ikke? Fra 250 til 250 til 500. 250, jo, det er 500. Jeg kan ikke Jeg har stadig 500 kroner. Hvordan filen i pokker kan jeg bruge stadig 500 kroner? Altså, jeg havde 500 kroner i går. Og jeg havde pantet også en is og den sodavand. Og jeg brugte pantpengene og 200. Så får jeg en 100 kroner seddel og en 50'er. Og jeg har stadig en 50'er. Jeg siger bare, at vi har alt det der med. Ja. Også de der mærker. Ja, og så kan folk se, man må ikke ryge, man må ikke drikke, man må ikke... Spise. Jamen det betyder det også. Det er også at spise. Man må ikke ryge, man må ikke drikke, man må ikke spise eller have is herinde. Men du må godt have en brandslukker herinde.
hvad problemet var. Hvor er brandslukkeren? Det er der ikke. Det var bare noget nyt. Der går bare en menneske ud på en mark. Og en hund. Ja, det er naturligt. Hvilket spor er det? Jo, der er spor 1. Og jeg er enig om, i Ringsted, så plejer man at se gennemkørende tog på spor 2. Altså, dem, nu skal jeg tænke mig, den var ude mod København, ikke? Den, ja, det tog, du plejer at komme med, som jeg stod på, når vi skulle ind til Vilma. Det er på spor 2 jo, hvor vi kørte den vej ud, ikke? Jo. Den dag, jeg kom hjem fra dig, og jeg så gennemkørende tog, det kom på spor 2. Så kan du prøve at regne ud, hvilken retning den kom fra. Det kom fra København her, og så på spor 2, den anden vej ud. Og det har jeg på optagelse af. Okay. Og jeg tænkte bare sådan, ja, det er naturligt. Stavreby. Staver man så til byen? Det skal jeg nok ikke sige højt. Hvorfor? Der er jo ikke nogen busstopsted her, Lukas. De busstopsteder, den bare kører igennem, det er gennemkørende bus. Sådan noget, der er gennemkørende tog, så også noget, der er gennemkørende bus. Ja. 12 grader søndag, 12 grader mandag, 16 grader tirsdag, 17 grader onsdag, 16 grader torsdag. Jeg hører lige Lars i dag, om man skal nå den 1. maj. Eller i løbet af maj måned, så kunne mig og ham tage ind til Vilma. Hvis du også vil med, så kan du få lov til at komme med. Og hvis hun siger vi, at hun ikke kan alligevel, så kan vi tage ned til Lars i stedet for. Hvis jeg vil. Det er nemmere at sige. Ja. Når jeg ser toget, så bruger jeg ikke min telefon. Så vil jeg gerne have der strøm på den. Jeg ved ikke, hvor længe jeg er i Ringsted, men jeg skal i hvert fald være et par timer. Og når du ved, hvor den bor, så kan du skrive til mig, at du enten kommer til Ringsted, eller du tager bussen fra næste uge. Altså, når du har fundet ud af noget. Og se, hvor meget forsigtigt. Hun vil ikke have den her bus ødelagt. Jeg er altid spekuleret på, hvem der har firmaet de her busser. Hvorfor skal jeg have 2 sidespejle? Der var slåskamp i New York.
Efter 59 kampe på det danske fodboldhold stopper forsvarsspilleren Jannik Vestergaard. Hvad? Jannik Vestergaard, han stopper på landsholdet. Men han er jo også noget af de alder der. Ej, jeg giver sgu ikke, han er en koma der. For jeg er sgu desværre ikke i koma. New Holland. Marbe-kanalen. %. Hvor meget har jeg lige brugt? 87 op til 100. Jeg har brugt 8. Jeg har kun brugt 12%. Sydfalster skole. Kommer vi til det med. Ja, nu var det ikke længe før, vi skal bruge basic-kort, Lukas. Og det skal man jo også fylde op. Det er jo også pisse irriterende. Ej. Jeg vil gerne arrangere som et kort, som der bare bliver fyldt op automatisk. Ja. Rubin. Åh, for pokker. Jeg er 33 år. Vestergaards sidste landskamp blev Danmark nederlag i Skotland i efteråret i siden 12 år, og landsholdet vandt mere. Ja, jeg ved ikke lige svar. Mat, møbler og tæppe. Hvad ser jeg? Ja, ja.
Men du må godt kigge, hvis du får tid. Jeg glæder mig til, at vi skal have ferie. Jeg tænker, at i løbet af sommerferien, der bruger jeg ikke tiden på at rejse så meget. Flad halvt noget. Ja. Og flere halvt nede. Ja, det var den der også. Det er anden gang, jeg ser en begravelse derinde. Fordi den dag, jeg skulle rejse laden, tror det var ned til dig eller sådan noget, tror det var. Der så jeg også en begravelse. Det var en i Gæsser og sådan noget der. Så tager jeg bussen herned til, så var der også en begravelse. Ja. Men hun har aldrig været der. Det kunne være fedt, hvis vi kunne tage cykel og løbe i juleferien. Men jeg ved jo ikke, altså... Vi vil jo gerne en tur af. Så kan du ikke vise film også, hvis du har. Bakker derovre. Hvad? Okay, nej, nej. Så må folk finde, om det holder i venstre. Så har vi natfærd. Ja, så har du også vist. Så har du også holdt en 2 minutter. Kører den direkte på en håndmålbus. Zone 230. Hvorfor siger det ikke 230? Så siger man så ikke, at man skal være plads, fordi man skal ikke... Nu er jeg så nysgerrig, om vi møder den næste bus. En elbus og møder en dieselbus, eller 2 elbusser møder hinanden. Hvis det er 2025, der møder 2024, så er det langt galt. Ej. Så skal jeg også med en elbus senere. Ja, så giver det selvfølgelig også god mening, når jeg kører i elbusser til Nørreslev også. Hvor lang tid jeg skal med veterantog fra Lykkeving til Ringsted. Også vælge til Roskilde, men problemet var, at det er pisse hamrende dyrt. Det er nogen, der skal i skole. Selvfølgelig kommer der en weekendbus.
Det er nummer 600. kommer bussen. Er det ikke? Nej, det er ikke en weekendbus, det der. Og der ikke er noget nummer. Stod der ikke politibus? Eller pilotbus, eller hvad pokker der stod? Politibanden eller et eller andet. Ja. København 131 km. Passer meget godt med Simon med. Nice. Og jeg har begge mine venner med godt så. Hasseløsevej. Mål for det danske landshold. Så tror jeg, jeg har for næste EM. Stubbekøbing. Overbelev. Der kører sgu ikke tog ind, desværre. Ja, jeg har ligesom cyklet i bus. Vordingborg, 35 km yder med langt. Frensholm. Altså, jeg ved ikke, om der var... Jeg ved godt, hvem der er Frens, men om man hedder Holm, det ved jeg jo ikke. Lindholm Centeret. Der har ikke været med i lang tid. Jeg tror faktisk, Ringsted er den eneste, der man kan lade op i på en perron. Slagelse kan jeg ikke. Nykøbing kan jeg ikke. Vordingborg kan jeg også godt. Fandt vi ud af. Så Slagelse, Nykøbing, Nørreslev, København. Det har jeg ikke fundet ud af. Okay. Lukas, det passer faktisk minimum næsten 30 minutter. I år, tror jeg. I går der brugte jeg 36 minutter på det. I går. Ja, på optag. Ja, det var i går. Der skulle jeg også, optog jeg også. Der tog det 36 minutter.
701, 736, 702, 741. Men når jeg bliver sulten, så kan jeg godt finde ud af at spise. Jeg skal da ikke klage over, at jeg ikke virker, så simpelthen. Næste stop, Nykøbing Falster station. Her kan du... Ja, så kan vi trykke stop. Ja. Næste stop, Nykøbing Falster station. Her kan du skifte til bus 701, 736, 702, 741, eller tage lokaltoget fra Nykøbing til Nakskov, eller fra Nykøbing til København, eller Næstved. Det kunne de godt lige have sagt. Og så kunne de have sagt, hvilket tidspunkt den gik. Og så godt jeg ved, hvorfor vi tager 36 minutter. Så bruger vi bare tiden på det her. Vi tager præcis 30 minutter. Ja, men Josefine, hun rendte jo også på at styre, hvor meget jeg cyklede sammen og biler, der blev kraftigt cyklede. Og så tog han jo røven på mig igen i går. Nyt emne. Han manglede jo nyt brug, det var over det vinder med. Så manglede han... Så ville han have det udkast. Men du kan trykke, det bliver fint. Hvis jeg tjekker ud her, kan vi så ikke... Og hvis jeg siger, at jeg har nok, kan man så ikke sige, at jeg faktisk godt kan tjekke det rejsekortet op, når jeg kommer til Ringsted. Så gav jeg ham mit bror og kom. Så gav jeg Josefine kom. Og jeg... Vil du gerne sige, hvor mange penge du har på og så havde Josefine bærskraver til ham. Så var det 200. Nu fik de 300. Du må ikke køre mig. Ja, og vi var også spidset den næste grund, så vi spiste ude. Det var på grund af Josefine. Det var fint. Nej, det var på Josefine. Vi kan godt køre, vi kører ikke over for rødt. Og så hvis det er en fælles til kvart over 11, så bliver jeg ringet op igen. 702 Middelaldercenteret. 702 Middelaldercenteret. Wow. 701. Jo, det er det. Jeg elsker via Støberkøbing. Det er 736. Den har jeg også kørt i, mener jeg. Nå, det ser sgu da ud til København til højre. Ja, 12:38, jeg vidste det. Men København tog holder der altså også. Det kan jeg tænke en time. Så det holder der altså. Nej, det kommer der først til 12:20. 12:28. Er de allerede i Vordingborg? Ja. Er okay, de er hurtige. Det venter på mig. Jamen så kan du da optage mit tog, når det kommer. Og stop der. Så ankommer vi til Nykøbing Falster station.